Jeg hedder Jakob Risgaard, og jeg kom ind fra Aalborg. Jeg fortæller om konceptet CoolShop.com, som på ganske få år er blevet Danmarks førende underholdningsbutik. Vi er også ude i 70 fysiske butikker at finde nu, men pointen er, at vi vil være Europas førende internetbutik inden for underholdningsprodukter. Det er der ikke noget, der ser ud som om, der kan stoppe os ved at blive i øjeblikket. Lige nu er vi ude i Norge, Sverige, Finland og Danmark, og mens jeg sidder her, så er vi på vej ude i nogle flere lande. Ja, vi er faktisk ude på et lille Åland også at sende ud. Det der er for os, det er, at vi forstår, at god gammel købmandskab og det at tjene penge undervejs faktisk er en vigtig del af det at drive forretning. Det lyder sådan ret simpelt, men det er de fleste internetbutikker faktisk glemt undervejs. Det er det helt lille detalje, man altid skal fokusere på i en virksomhed som vores, specielt når det handler om magner som på produkter. Så hvis du vil sælge noget på internettet, så handler det om at vide, hvad der skiller dig ud. Og det er de små detaljer. For eksempel en lille prik, der gør, at hvis du nu vil vælge en sjov komiker, og der står 10 mennesker ved siden af hinanden, som alle sammen ser skæve ud, men ikke må snakke til dig, ikke kan kommunikere, som du ikke kan på nettet, så har du altså muligheden for lige pludselig at se sjovt bare ved at gøre sådan.